Jeg vil ikke lige røre ved dem nu, fordi det er koldt. Jeg har været ude. Ej, Kasper. Ja, hvor det er hen. Ved du hvad, Tom? Jeg kan godt se, hvad kigger efter en der. Jeg vidste, jeg måske bedre end dig. Han bliver en offentlig person, og han er allerede ude i en prøveferie, og det er opdaget, ja. Nå, skal vi få noget af det? Jeg regnede med, at han var kommet gående herude, men det er han altså ikke herude lige. Jeg har kun set ham. Jeg ved, hvad det tager tid. En time, Max, som må spare på det. Ja. Det er ikke altid noget, jeg... Det er de små roulade. Ja. Hvad er det? Det kommer op, det går. Hold op. Hænger det helt dernede nu?